Hvad fanden laver jeg egentlig her? Måske var det en dum idé at tage til Spanien. Hello. Did you like it? No. Why not? Hmm? Do you think you can imagine what your grandfather went through? A little bit more, maybe. Kan jeg egentlig det? Forestil mig, hvad min morfar gik igennem. Hvorfor han tog til Spanien og gik i krig. Frivilligt. You need some water, or do you need some beer? I don't know what you need. Allan er overbevist om, at min morfar var en stor helt. Men var han det? Eller var han i virkeligheden en stor kujon? Han kender ikke hele historien. Sådan som min familie har oplevet den. Den historie, som har drevet mig helt herned. When I was 10 years old, my mother took me to Gudhjem on Bornholm. That's a small island in Denmark. To see my grandmother. To meet her for the first time. Gud, hvor har jeg fortalt det her mange gange. Det er som om, at historien ikke vil give slip. I never met her in my life. And how did you feel? Do you remember? I can. Ja. Jeg var så spændt på at møde min mormor. Alle mine venner snakkede altid om deres bedsteforældre, som det bedste i verden. Så jeg forstod ikke, hvorfor jeg aldrig havde mødt mine. Min mor virkede meget alvorlig på turen derover. Jeg har aldrig set hende sådan før. På vej over til min mormors hus var hun flere gange ved at vende om. Lige inden vi kom til huset, så sagde hun, at jeg skulle huske, at min mormor jo var lidt speciel. She knocked the door, and my grandmother opened. And my mother asked her, "Don't you want to meet your grandchild?" My grandmother said, "No, I'm busy, I have to go." And she said, "Ursula, my mother, you have to go now. It's not a good time." So she didn't want to meet us. My mother, she started crying, walking around the streets with me. I know she didn't want to, but she couldn't help it. And that trip made a huge impression on me. Why would my grandmother not meet me? Why wouldn't she talk to my mother? Why? Min mor sagde, at det begyndte allerede kort efter hun blev født. Det begyndte dengang min morfar blev skudt.
min morfar, digteren og maleren Gustav Munch-Petersen, blev skudt 26 år gammel i den spanske borgerkrig. 4 måneder tidligere forlod han sin familie i Gudhjem. Min egen Lisbeth. Jeg bliver nødt til at forlade Gudhjem i nogen tid. Vi talte engang for længe siden om muligheden af, at jeg for en tid kunne blive nødt til at leve under andre forhold end de nuværende. Sådan er det nu. De havde siddet og snakket, som de ofte gjorde om aftenen, og de har også fået aftensmad og fået et glas rødvin. Og jeg tror, at de satte en jazzplade på, og Gustav havde lagt lidt brænde i kaminen inde i stuen. På et tidspunkt så gik Lisbeth i seng. Hun var træt. Hun var gravid i 8. måned med Ursula. Og da hun så vågnede op næste dag, så lå der et brev på køkkenbordet. Jeg ville så forfærdeligt gerne have set jer begge, før jeg rejste. Men jeg ved, at jeg så ikke ville kunne forlade jer. Og så var han simpelthen taget afsted med natfærgen fra Rønne til København og meldte sig som Spaniens frivillig. Vær stor og modig. Din Gustav. Brevet var kort, men det kastede en skygge over min familie, som er 3 generationer lang. Min mor lå stadig inde i maven, da Gustav rejste. Hun nåede aldrig at møde ham. Kort efter hans død mødte min mormor en ny mand og fik 3 nye børn. Gustav blev tabu i hjemmet. Min mor og hendes søster blev smidt ud hjemmefra, da de var 14 og 15 år. Siden har de ikke været velkomne i Gudhjem. Hele livet igennem har min mor prøvet at komme i kontakt med sin mor. Hun har skrevet hundredvis af breve og taget over og banket på hendes dør. Men hver gang er hun blevet afvist. Siden min egen tur til Gudhjem som lille, har jeg drømt om at få skyggen til at forsvinde. Drømt om at få samlet familien. I started to understand that he was a painter, a writer. In our family we had all his paintings hanging around. I heard all his poems all the time, and people started asking me, "Oh, you are the grandson of Gustav, so isn't that amazing? He's such a hero, he's so talented and blah, blah, blah." But for me, he was connected with something bad. So, who is he? Hvordan bliver man til en mand, der kaster så lange skygger? En mand, der brænder sit lys så kraftigt, at det kun varer i 26 år. Han blev født med en guldske i munden. Hans mor betragtede ham som et lille geni. Hun var universitetslektor, og faren var professor, og alle forventede, at Gustav videreførte den fine akademiske linje. Men allerede fra han var lille, skrev han digte og malede, og i gymnasiet begyndte han på sin første digtsamling. Til mine forældre. Jeg blev ikke det, I ventede. Jeg blev alt det, I havde frygtet. I lod mig vokse op, næret ved jeres afsavn. I opdrog mig med skjulte tårer. Opdrog mig til at leve jeres liv. Fortsætte det. Skal jeg sige, sådan levede I. I gjorde ret. Skal jeg? Eller skal jeg dræbe håbet i jer? Fortæl jer, at jeg ikke blev som I. At min verden, min glæde, min smerte er en anden end jeres. Vil I tro på min tak til jer? Eller vil I sige, han fik alt. Han tog alt af os og giver intet tilbage. Andet end sorg og skuffelse. Jeg ved, I har ret, når I siger det. Jeg tror, jeg har ret, når jeg går til mit eget land. Det går langsomt og tungt, men jeg tror, jeg skal gå.
Rytme. Hvis man som kunstner får anmeldelser, som han fik, så vil man nok lige trække vejret en ekstra gang, inden man gik i gang med at skrive en ny digtsamling. For den blev simpelthen sablet ned over en kant hele vejen rundt. Og flere af anmelderne håbede aldrig nogensinde, at han ville sætte et ord på papir igen, fordi det var da det værste, de har oplevet. Ekstrabladets anmelder skrev, at forfatteren er et pattebarn, der behager sig i perversiteter. Og der var flere andre anmeldere, der skrev, at manden må være sindssyg. Men for Gustav, der havde det modsat effekt. Fordi det var jo bare sådan nogle borgerlige, dekadente anmelder. Dem respekterede han slet ikke, så han fortsatte sin digteriske virksomhed. Det, som anmelderne kaldte for sindssyge, kaldte Gustav for surrealisme. Men surrealismen var ikke kommet til Danmark endnu, så Gustav måtte kigge mod udlandet for at finde nye legekammerater. Og her blev han inspireret til at væsse sit andet våben fra barndommen. Der, hvor det sker, det er blandt malerne. Og nu skal vi jo lige huske, at Gustav Petersen var jo også maler. Jeg tror, at han følte sig tiltrukket af, at surrealismen havde den her vision om en totalt fri fremtid, hvor alle hæmninger og drømme, alting bare var frisat. Og kilden til den her enorme frisættelse skulle komme fra det enkelte menneske selv, fra menneskets indre. Nogle af de unge kunstnere på det tidspunkt, som alle sammen sidenhen jo virkelig slog igennem, den udstillede han sammen med i København i januar 35, hvor Gustav debuterede som billedkunstner, som var en stor international udstilling. Altså Dalí, Miro, Paul Klee, Man Ray, ja, rigtig mange. Det er jo et fantastisk sted at placere sig i brandpunktet simpelthen, hvor lige der, hvor det nye finder sted. Når man tænker på, hvordan Gustav i eftertiden er blevet en anerkendt og banebrydende digter. Jim Morrison, blev udvalgt som årets klassiker. Kulturkanon. legender. Gustav Petersen. Gustav. Og Gustav var det kunst. Gustav dit og Gustav dat. Jeg kunne få alt at vide om Gustav, helten, men ikke noget om min morfar, kujonen. Han var lukket land. Bortset fra én lille sprække. Siden jeg var lille, har jeg haft en tilbagevendende drøm. Telefonen ringer om natten. Der lyder en masse stemmer, og så trænger en af dem tydeligere igennem. Det er Gustav. Han spørger mig, hvordan det går. Da jeg var lille, svarede jeg ham altid nøje. Men nu ved jeg, at han forsvinder hurtigt igen, så jeg skynder mig at spørge ham, hvad ved du? Hans svar drukner altid blandt de andre stemmer. Pludselig en nat kunne jeg høre, hvad han sagde. Hey, har du sovet godt? Den morgen forstod jeg, at drømmen var et tegn. Min morfar forlod sin gravide kone og lille datter. Nu har jeg selv en gravid kone og en lille datter. Jeg forstod, at det var op til mig nu at bryde tavsheden, inden den gik videre til næste generation. Jeg måtte tilbage til det sted, hvor det hele startede. Er det en flyver? Nej, det er sommerfugl. So I wrote her a letter. I wrote to my grandmother. Could I come and visit you? I know we never met, but I want to meet you. Kære Lisbeth, vi har aldrig mødt hinanden, men du er min mormor, uanset hvad der er sket. Og du bliver 90 år næste gang. Jeg vil gerne møde dig, inden det er for sent. Jeg lover, at jeg ikke vil være vred. Jeg vil bare gerne høre, hvem min morfar var, og forstå, hvorfor familien blev splittet ad, siden han forsvandt. Hilsen, dit barnebarn, Laurits.
I received a letter from her. No, it's not a good idea. I'm too old. Kære Laurits, jeg tror desværre ikke, det er nogen god idé, du kommer herover. Jeg er blevet for gammel, og det er for sent nu. Der er nogle ting, som man ikke kan løse. Hilsen, Lisbeth. And I thought, I wrote her a new letter saying, I don't care. Kære Lisbeth, du er min mormor, og jeg kommer altså alligevel. Jeg kommer til Gudhjem nu på fredag. Og så håber jeg, at du vil lukke mig ind. Hilsen Laurits. Jeg samlede mine bedste våben til rejsen. Mit foretrukne har altid været kameraet. Jeg prøvede at være forberedt på enhver tænkelig situation. Hej. Ja. Mens jeg står der på færgen, flyver tankerne rundt i hovedet på mig. Hvad tænkte min mormor den morgen, hvor han var væk? Hvorfor sagde han ikke farvel? Elskede de hinanden? Når han kom til Gudhjem, så var det ikke kun fordi, at forældrene havde sommerhus derovre. Det var også det, at der var en række kunstnere, som ligesom så specielt Gudhjem som alternativ til Skagen. Der var flere andre københavnerkunstnere på Bornholm den sommer, så alle de unge mennesker er begyndt hurtigt at ses rigtig meget, og festede og nød naturen og diskuterede. I always thought of him as the first hippie, like already in the 30s, like very free-minded. He drank, he scored the local girls, he was partying. Men det, som der skete, det var jo så, at Gustav mødte Lisbeth, og Lisbeth, hun havde et keramikerværksted i Gudhjem. And she was one of the locals, very young. With her sister, she had a ceramic studio. De var jo unge og nyforelskede og havde ingen sorger og så ingen problemer med livet. Da sommeren var slut, så tog så de andre københavnerkunstnere hjem, men Gustav blev boende sammen med Lisbeth i Gudhjem, og de flyttede sig også sammen, hvad der var en lille smule usædvanligt på det tidspunkt, hvis man ikke var gift. Jeg kan pludselig mærke vreden, fra jeg var lille, stige op i mig igen. Jeg ved ikke lige præcis, hvor hendes hus er, men det skulle være nede ved havnen. Det skulle hedde Måns Pers hus. Kender du det? Ja. Men det ligger jo ikke ret langt fra der, hvor vi... Det ligger lige ved Røverien, faktisk. Hvis du går hen ad den gade der, Ja. så kommer du lige derhen. Jeg husker svagt byen, fra da jeg var lille. Jo mere jeg nærmer mig huset, jo mere får jeg lyst til at vende om. Det må være sådan, min mor havde det dengang, hun tog mig med herover. I just wanted to talk to her. I felt I deserved to talk to her. Og der står hun. Min mormor. Hende, som jeg har hørt så meget om hele mit liv. Hende, som jeg på en måde hader, selvom jeg aldrig har mødt hende. She didn't really have a choice, because I think she could see in my eyes that I just wanted to get in. I think she might have almost been a little scared of me. Hun siger, at jeg kan få lov at blive der en nat, hvis jeg lover ikke at snakke om noget med familien. Hun vil hverken høre om Ursula eller om Gustav. I said, sure, it's okay.
I just want to meet you. You're my grandmother, after all. I just want to see how you look. You're family. Ja, jeg har boet her længe. Faktisk føler jeg ikke, at hun er familie. Snarere en modstander. Hvad er det, du har der? Men jeg er nødt til at tale hende efter munden i første omgang. Det er bare et kamera. Jeg er altid med mig. På vej op ad trappen betragter jeg hende. Hun er meget rynket, men jeg kan tydeligt se, at hun ligner Ursula. De samme hænder, de samme træk. Den følger med overalt. Hvad siger du? Du må tage noget højere. Der har du sengetøj. Ja, jeg går lige ned nu, fordi jeg var lige midt i noget, som ikke må tørre ud. Jeg sad jo og drejede. She was very resistant, very closed. Hej. Må jeg ikke få lov at komme ind? Hej. Du skal passe på de bløde ting der. Jeg har lige sat den der. Okay. Det er mærkeligt pludselig at være her. Alting virker helt fremmed. Men samtidig så velkendt. Det ligner min mors keramikværksted. Hun samler også altid på former og farver, der interesserer hende. Kan vide, om Lisbeth ved, hvor meget hendes datter minder om hende. Jeg har tit tænkt på, om min mor blev keramiker for at prøve at skabe en forbindelse til sin mor. Håbede hun, at de kunne mødes gennem de ting, de lavede. Min mor prøvede at vise sine ting til Lisbeth og inviterede hende til alle sine udstillinger. Men Lisbeth kom ikke. Min mor blev ved med at prøve, og undervejs blev hun en af Danmarks bedste keramikere. Men Lisbeth kom stadig ikke. Hun har aldrig sagt et ord om Ursulas ting. Flyt dig! Ved aftensmaden snakker vi om almindelige ting, og er begge to lidt generte. Det smager godt. Det var godt. And I was like trying to be very humble and not, show any of all these feelings that I grew up with my entire life. Jeg spørger ind til hendes keramik og håber, at det kan lede til noget med Ursula, og måske noget med Gustavs malerier som sådan. Nu må jeg i seng. Jeg er en gammel kone, og jeg har brug for min søvn. Right after dinner, she said, okay, I'll go to bed. And here's the remote control for the television if you are bored. Så derhenne. Nå. Så klarer du det nok. Velkommen til telefonsvaren. Venligst indtale en besked efter biptonen. Hej Laura, det er mig. Jeg vil bare sige, at jeg er kommet godt frem. Og min mormor lukkede mig ind. Men hun er lidt... jeg ved ikke hvad... Der kommer nok til at gå lidt længere tid i hvert fald.
Sov godt alle 2,5. Savner jeg. I used that night for looking around in the house, seeing who is my grandmother, how does she live. Her dog was called Goya, after the famous painter, and she kicked it all the time. And I almost felt like a relation with that dog because it was like we were both being kept out in the cold of her. Hej, er du en vagthund? And that dog, which was supposed to be the guard dog, kind of followed me around in the house. Der må være nogle tegn et eller andet sted. Der må være en åbning. Hendes børnebørn. Hendes andre børnebørn. Hvor er vi henne? No sign, no proof of my family. Not one single picture of my mother's sister, or me. We were not existing in that house. And I thought to myself, how can it be possible that we do not exist? Er hun så en sød og almindelig bedstemor over for dem? Og det er så den nye mand. Hvad var det, min mor fortalte? Hun blev drillet i skolen med navnet Høm. Det var det, han hed. Han var altså også maler. Lisbeth? Lisbeth? Hej. Hvor skal du hen? Hvad siger du? Hvor skal du hen? Hvad for en? And I saw my grandmother in a swimming suit, an orange swimming suit. Hun siger, at hun skal ned til mågestolene. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg vil gerne med. Jeg kommer med. Au. So I ran after her, like I'm running after you all the time. Trying to, I'm trying to meet my past. Yeah, and then. Hun er i god form af en kvinde på 89 at være. Er det mågestolene? Ja, de ligger derude. Hun fortæller mig, at hun svømmer hele vejen rundt om dem hver morgen klokken 5. She was jumping the cliffs. Hun kender hver en lille klippeafsats og sprække, som var det hendes egen have. Pludselig stopper hun op og peger ned i vandet. Her var der en tysker, der døde sidste år.
Han sprang lige på hovedet ned i en klippe. Lige her? Det er kun de lokale, der ved, hvor man skal hoppe i. Lisbeth, vent! Prøv at se her. Jeg har taget sådan nogle her med. Vil du ikke prøve den? I'm a diver. I totally enjoy diving. I think it's almost religious. And when I went to Bornholm, I wanted to show her the most beautiful thing I knew of. Du kigger igennem de der, så kan du se under vandet. Ja, du kan prøve at tage den på. She was very skeptical. Try it. You must try it. Er det sådan? Sådan der, ja. Og så tager du den der i munden. Kan du trække vejret nu? Jo, det kan jeg. Ja. Try to look beneath. You can actually see what's under the water. You can see the fish, you can see the cliffs. And she was like into the water for a long time. Hvad siger du? Det var da utroligt. Then she came up and said, wow, you can see what is under the water. And I said, that's what I told you. And she was like, it's amazing. I saw a fish and I saw the cliffs. Jeg elskede at dykke. Hvad sagde du? Lisbeth? Actually, Gustav loved to dive, she said. And I was like, that's my first information about my family. And she said a thing. She said, Gustav always stayed so long under the water that I started getting afraid that he was drowning. And I thought, oh, that's... He is my grandfather. Svømmede I også her? Stor lykke. Stor lykke har de fået, som er født i det underste land. Overalt kan I se dem. Vandrende, elskende, grædende. I lukkede år brænder længslen hos dem, der er født oppe under himlen. I skulle gå til det underste land, hvor blodet flyder frit mellem alle. Mænd, kvinder, børn. Deres ansigter er lukket, og på indersiden af deres sjæle sidder jord fra det underste land. She was very impressed with that. She said, it's so weird that I have been living by the ocean my entire life, and I never saw what it looked like. Jeg håber, at denne åbning kun var begyndelsen. At vi kan snakke om de mere alvorlige ting også. I det mindste lader det til, at hun har holdt op med at flygte fra mig hele tiden. Lisbeth? Lisbeth! Lisbeth! Vent! Hvor skal du hen? Må jeg køre med? Lisbeth, kører du ikke lidt hurtigt? At man skal have fart på, når man kører op ad bakken. Er det en, der bor her i Gudhjem? Hvad siger du? Vi må slet ikke køre den vej. Nå, okay. Lisbeth siger, at vi må ikke køre den. Nå, nu skal jeg... Lisbeth, nu bakker du. Lisbeth, er du klar? Du bakker nu.
Du kører godt, synes jeg. Så hun kan altså smile. Men til hvem? Købmanden er meget nysgerrig. Hun kører sig ned. Men han taler så bornholmsk, at det er svært at forstå, hvad han siger. Hvad er du ikke bange? Jeg tror, han spørger, om jeg ikke var bange. Og folk her på øen der, de sagde, hun burde have taget kørekortet. Og noget med, at alle på øen synes, at hun skulle have taget kortet. Politimesteren tjener ingen over. Men hun kender politimesteren. Det er jo så Bella. Bella Belling? Hvad betyder det? Barnebarn. Ja, det er, ja. Han undrer sig over, at jeg er Lisbeths barnebarn. Jeg synes ikke, at vi har set dig før, sådan. Jamen, det er første gang, jeg er over at besøge min mormor. Vi har lidt en mærkelig familie, så... Kofuld! Kom lige herover og hjælp mig. De der rugkiks. Afbrød hun ham tilfældigt? Eller vil hun ikke have, at vi taler sammen? Styrer hun rundt med os alle sammen? Kom så, kom så. Ja, hun er den eneste, der får lov til at tage hunden med herind jo alle kunderne. Nå. For det må man ellers ikke. Hun er jo en bestemt dame. Ja. Så, ja. Kender du hende godt? Ja, hun kommer her. Jeg udfritter købmanden, som fortæller, at hende og Paul var sådan et vældigt par herovre. Men Paul døde jo for nyligt. Købmanden har undret sig lidt over, at de ikke har kunnet mærke nogen forskel på Lisbeth, siden det skete. Jeg spørger ind til Paul, men købmanden ved ikke så meget om ham. Andet end han malede sådan nogle nydelige malerier af unge piger og udsmykkede kirken herovre. De malerier kunne godt nok ikke blive meget mere anderledes end Gustavs. Så fortsætter fægtekampen. Vi skal have sol over Gud hjem. Det gælder om at læse sin modstander. Ude ved målstående. Der så jeg en sildestime. Hvornår er det forsvar, angreb eller undvigelsesmanøvre? Så gjorde de en bevægelse rundt. Snakker hun med på dykkerturen for at undvige de vigtige emner? Og så kom solstrålerne. Eller er hun i virkeligheden ved at blotte sig? Det lignede noget, som jeg har lavet for et par år siden. Jeg kan sgu ikke finde det nu. Her. Kan du se? Nej, det handler bare om hende selv og hendes egen Det er keramik. glasuren, jeg arbejder med. Kan du se? Ja. Det er utroligt. Det ligner så meget. Hvad med Ursulas keramik? Kan jeg spørge ind til den? Eller går hun så i forsvarsposition igen? Nej. Jeg venter. Hendes parader skal længere ned. Må jeg ikke have lov at give dig den her? Ja. Vil du ikke have den? Jo. Så kan du den på, når du svømmer morgentør hver morgen. Ja, nu må vi se. Så er paraderne helt nede. Et øjebliks uopmærksomhed, og så er det nu. Lisbeth, jeg tænkte på, kunne vi ikke snakke om det med min mor nu? Jeg synes, det er lidt underligt. Der hænger malerier af Paul i hele huset. Og der er familiefotos af alle mulige børnebørn. Men der er ingen billeder af mig, eller ingen billeder af min mor. Er det ikke lidt underligt? Kunne vi ikke snakke om det? Hvad der er sket? Nu skal jeg altså have min middagssøvn. Touché. Jeg er nødt til at finde et andet våben. Hvad så går jeg? Det er godt nok svært at ryste noget kærlighed ud af den gamle heks, hva'?
Der er en mærkelig blanding af at være utrolig smukt herovre, og samtidig uendeligt trist. Jeg tænker, at min mor må have løbet på præcis den samme sti rigtig mange gange, da hun var lille, og savnede sin far, mens hun kiggede ud over haven. Hun har fortalt mig, hvordan hun aldrig troede på, at han virkelig var død. Hun havde en tilbagevendende drøm om, at han vendte hjem en dag og smed Paul ud. Det var den slags helt, han skulle have været i hendes øjne, i stedet for den store frihedskæmper, der kæmpede for resten af verden. Gav vide, om det var her, Gustavs rige forældre havde sommerhus. Så kunne han gå lige ned i byen og feste med de lokale piger. Sikkert bevæbnet med et par flasker vin fra købmanden på vejen. Hvad så gør jeg? Er det det, vi skal gøre? Skal vi drikke hende under bordet? Kom. I went for the local shop and I bought 2 bottles of the best wine he had. Det er mit nye våben. En Mouton Cadet fra 2010. Let sødmefyldt smag med en krydret undertone. Styrke 14,5%. Det mest beskidte våben i skuffen. Flyt dig! Men jeg vil bruge det i kærlighedens tjeneste. Ej, for pokker, jeg kan ikke finde det, jeg skal bruge. Hvordan mødte hun Gustav? Kan du ikke hjælpe mig, Lisbeth? I dykkede sammen. Men hvad lavede I ellers? Skal du ikke have noget mere vin? Drak I også vin sammen? Hvad var det, du faldt for? Læste han sine digte højt for dig? Er den god? Viste han dig sine malerier? Hvad er dit svage punkt, Lisbeth? Det med de malerier der, det er, at du ikke havde nogen hængende af Gustav. Er det egentlig fordi, du ikke kan lide dem? Du er fuldstændig lige så stædig. Som hvem? That night, after we started eating a good dinner, drinking wine, suddenly she started talking. Jo, jeg kunne godt lide hans billeder. Hvem? Suddenly, she completely opened up. Jeg kunne godt lide Gustavs billeder. She said, you want to hear how I met Gustav? Jeg tror, vi gik meget tit ned til båden for at se, hvem der nu kom ind, og om der kom noget godt nyt blod. Nyt blod? Ja. Og så jeg ham. She saw him leaving the ferry in a suit, and she described very detailed his way of walking. Han havde sådan en vuggende gang. Hvordan mødte du ham så? Det var til et selskab hos Høst. She kind of got herself into one of the parties in this artist gang and went there and deliberately went to talk to him. Han kunne sætte ord på noget, som jeg uden at vide det, havde gået og længtes efter. I think he was very surprised that a local woman could be so strong-willed to seek him up. Det var som om, at jeg altid havde ventet på ham, uden at vide det. So they had total chemistry immediately. Og det var jo vildt. Og det var spændende. Og så skrev han digte. Ja, dem var der ingen, der kunne forstå. Men jeg forstod dem. Det handlede om et fællesskab, som
betød noget, som var vigtigt. He decided to stay. He told everybody, I moved to Gudhjem. I'll start a new life. I'll move together with Lisbeth. Hans mor, hun betalte for alt muligt, han forlangte. Han var en rigtig forkælet lille møgunge, var han. Og så købte vi huset her. He was so liberated to be suddenly there without all these expectations. And all the time he was writing and painting. But his parents didn't consider that anything serious. That was like a hobby. But he considered it his whole life, his existence. And that's where they had a connection, that they were both working with stuff. She said there was one night where I woke up in the middle of the night because I heard music. Og så gik jeg op for at se, hvad det nu var. Og det var Gustav, der havde sat en plade på. She saw him dancing naked in the living room to Ravel's Bolero. How does it go? Han var fuldstændig inde i den musik. Like a trance. Han kunne danse i timevis. Har du stadig den plade? Ja. Jo, det har jeg da. Skal vi ikke høre den? Nu. I made her find that record. I asked her, like, how did he dance? Can you show me? She remembered it clearly. She got completely into it. And then suddenly she said, Vil du se noget? Jeg har noget op ovenpå. I said, yes. She said, come. Hvad er det? Kom. Hvad er det? Ja, kom nu og se. And she went into the bedroom and she opened like the cupboard next to the bed and found a box hidden in the corner. Paul never knew it was here. These are Gustav's things. I kept them so near to the bed. Jeg kan mærke ham endnu. Er det Gustavs? Må jeg prøve? Det lugter af tobak. Ja. She seemed like a teenager in love. Tændstikker. Fra Italien. Der har vi hans cigaretindtog. Hvad er det? Kryolit fra Grønland. Nå ja. Hvad er det? Må jeg se? Det er hans fyldepen. Så man skrev alle digtene med? Det ved jeg sgu ikke. Nå, flot. Må jeg ikke få den? Det har du vist ikke godt af. Hvad mener du? Han var da en flot fyr. Synes du ikke? Ved du hvad? I ligner hinanden. Synes du det? Ja. But she got pregnant very early, and that, of course, made things more serious. And at the same time, Gustav had gone to Germany to study German. Ja, det gjorde han i årene op til 33, hvor Hitler og Jugend huserede i gaderne. Og det er klart, at det har selvfølgelig også påvirket ham. He started changing, Lisbeth told me. He started being much more serious about his art, about everything. Og ikke mindst også, hvad der så sidenhen kom til at ske i Spanien, hvor der blev valgt en centrum-venstre-regering, som ville udvikle Spanien i en demokratisk retning, men blev udsat for et kupforsøg under ledelse af general Franco.
Og det i gang satte en borgerkrig, som gjorde, at det blev symbolet på kamp mellem højre og venstre i Europa. Gustav's brother, Finn, had gone to Spain and had seen that they actually need help against fascism. So he said, what are you doing as an artist? Do you think it's enough to make a painting and drink red wine and talk to your artist friends about it? Mange unge, ikke bare i Danmark, men i hele Europa, så Spanien som fronten for eller imod fremskridtet. Og det gjorde, at der begyndte at strømme frivillige derned. Then my grandmother got pregnant again with their second child. It went very fast. And you know, when you get children, she got more and more interested in being a family, being serious and mature. And she was worried that he started talking so much about Spain with his friends that they should do something. Hvad er der så mere? Så er der alle brevene. Det er så længe siden. Jeg har set alle de breve. Det er afskedsbrevet. Hvordan fik du det? En morgen, da jeg vågnede, så var Gustav væk. Jeg gik nedenunder. Og så kaldte jeg på ham. Men han var der ikke. Og ja, så fandt jeg det her på bordet i spisestuen. He was gone. And she told me, like, the evening before we were sitting together, talking quietly, he didn't mention a word about it. Vi havde lagt med i sengen, og så sad vi med et glas rødvin. Vi havde talt om helt almindelige ting, og jeg kunne ikke mærke noget på ham. Der var ikke spor at mærke. Hvorfor tror du ikke, han sagde farvel? Hvad stod der i brevet? Må jeg ikke prøve at høre det? Ja, så må jeg lige finde mine briller. Min egen Lisbeth. Jeg bliver nødt til at forlade Guds hjem i nogen tid. Vi talte engang for længe siden om muligheden af, at jeg for en tid kunne blive nødt til at leve under andre forhold end de nuværende. Sådan er det nu. Sådan er det nu. Elskede Lisbeth. Jeg beder dig om at forstå mig. Mit arbejde er blevet mig alvorligere for hvert år. Nu kræver det, at jeg prøver mine tanker på en hårdere måde, end det er muligt i de gode forhold, jeg lever under hos dig. Jeg ville så forfærdeligt gerne have set jer begge, før jeg rejste. Men jeg ved, at jeg så ikke ville kunne forlade jer. Vær stor og modig. Din Gustav. Hvorfor så du ikke Lisbeth i øjnene? Ville du redde hele verden? Eller flygtede du i virkeligheden fra noget? Var du en helt eller en kujon? Min tur til Gudhjem viste sig kun at være begyndelsen. Gustavs lig blev aldrig fundet. Så vi har aldrig haft nogen gravplads for familien. Jeg har det som om, jeg er nødt til at tage ned og hente ham med hjem, så han kan sige ordentligt farvel til Lisbeth. Yes.
Jeg skal rejse langt bort nu. Til Spanien. Ja, så kommer jeg hjem igen, ikke også? Så kom med. Nej, det kan du ikke. Mit våben på rejsen er den bog, som Ole Sohn har skrevet om Gustav. Det er min morfar. Han har samlet alle vidneberetningerne for de andre frivillige, der var sammen med ham. Måske kan de hjælpe mig med at forstå, hvad der driver en mand i krig. Frivilligt. Det er din oldefar, ikke også? Det er ikke min far. Nej, det er en oldefar. Jeg kommer levende hjem. Ja, bare roligt. Det er ikke krig. Jeg er kommet i kontakt med en fyr, der hjælper efterkommere med at finde deres forfædre fra krigen. En slags spøgelsesturguide. Der er åbenbart også andre, der har brug for at se fortiden i øjnene. I brought this book with my grandfather Gustav. He's a good-looking chap. What do you think the chances are we could find where he died? Where he died? Yeah. Do you think it could be possible that we could follow in his footsteps from the beginning? Maybe. Maybe. If you got reports, accounts, we know where the various battalions were. Kæreste Lisbeth, jeg tænker på dig hver time, og på Mette og den kommende. Alt det, jeg kalder mit arbejde, er kun til for jeres skyld. Når jeg offrer meget for mit arbejde, så offrer jeg det også for jer og jeres fremtid. Sådan føler jeg det. Pyrenæerne, som jeg i en 18 timers uafbrudt fodtur overskred, er noget af det smukkeste, jeg har set i mit liv. En hel nats vandring over marker, gennem floder, opad og opad, og med undgåelse af alt, hvad der hedder veje og stier, under ledelse af stedkendte baskere. Jeg ville ønske, at du kunne være hos mig her. Men det er umuligt. Vær stor og modig. Din Gustav. Var du så modig? Nej, det var jeg ikke. He wrote very beautiful letters that how much he loved her, how much he did it for their sake, and how hard it was for him to leave a pregnant wife and a little daughter. For deres skyld, skrev han. Men hvorfor kaldte han det så for sit arbejde? Hvorfor var det lige ham, der rejste, og ikke naboen? I skulle gå til det underste land, hvor blodet flyder frit mellem alle. Var Spanien i virkeligheden også en del af hans kunstneriske drøm? Var Gudhjem blevet for lille for verdensmanden Gustav? Hemingway, Orwell og mange andre kunstnere fra hele verden meldte sig også som frivillige. De kaldte det for Bohemkrigen. Hvordan var det for dem at møde alle deres åndsfæller fra hele verden for første gang? This is Figueres Castle, where Gustav would have come to after 18 hours walking over the Pyrenees at night. It's really strange to imagine that he's be going right here. Yes, for certain. It's kind of like the point of no return. So many it was. Whoa! It goes on and on and on. How do you think the spirit was between them? Exciting. All sorts of interactions going on. Lots of singing. Singing? Yeah, I'm sure. Lots of party songs or songs from their homelands. The Internationale. I'm sure they must have sung it here. It must have sounded amazing with this echo in here. Wow, yes. Arise, you workers from your slumbers. Arise, you prisoners.
Du skulle have set de sydfranske og de spanske kvinder, når vi internationale udlændinge kom gennem deres byer. De tog imod os, som om vi havde været deres brødre, deres mænd eller deres fædre. De græd, når de gav os mad, og de kyssede vores kinder, når vi sagde farvel. That's La Passionaria. Who is she? She's very famous for very inspiring speeches. She said, so it's better to die on your feet than to live on your knees. You've got all sorts of graffiti from the brigades. French, Americans, Scottish. My French isn't very good. My German is okay, but I can't. It's Danish. What? It's Danish. Really? Yes. Ejner Hansen, Arconagade 18, 4 til venstre. He came to Spain 12. 1937. Aha. Yeah. Are there any kind of description or list or something of who was here? They kept lots of details of people. Have you got all day? Sure. Go on then. A large number of names, not complete, from Moscow. There are many names. Holandeses, Romanos, Polacos, Austriados, Canadienses, Daneses. Here is Hans Petersen, Gunnar Sørensen, Munk Petersen, Dan is here. Oi. Munk Petersen, it must be him, right? It's spelled with an H, but it must be him. Yeah. Artillery from the front. Yeah. The war's still here. What do you mean? It hasn't gone away. 75 years, people take sides, people fight about it, argue about it. It's in people's hearts, minds and blood on both sides. And it just hasn't, the wounds haven't healed, they're still very painful to touch. Really? Are there lots of people coming here looking for their ancestors? Yes, family. Yep. Looking for all these names. Finding their little grandfather. It's kind of real. He's real because he's always been so dreamy. Like, it's kind of nice to have an actual proof that he was here. Like, I can't explain it, but it's like that he actually existed. Some people talk about closure. When they come here, they're looking for a family member, don't know where he is, and with bits of research, you can locate where they were. Places, and sometimes not where they've been. Jeg forstod ikke, at han kunne gøre det. Og den dejlige tid kommer, hvor vi atter skal være sammen. Og hvor vores små atter skal lære deres far at kende. Deres slemme far, for hvem de dog er det bedste af alt på jorden. Alt godt, som ønskes kan, til dig og de små. Din Gustav. Efter dette brev blev Gustav indkaldt til fronten. Gav vide, hvilke tanker, der fløj igennem hovedet på ham. And this is where Gustav first came to the front, to the war. Here? Yeah. We can step over there, and then we can maybe walk down there into the valley. And, yeah. So your grandfather would have been here at least for a day, day and a half, but to say the whole thing was outflanked. It's a very strong position, but you get people coming in with bombs. Yeah. They just bomb us out. Bomb it out. Det var
barsk for de mange frivillige, fordi det internationale samfund lukkede Spanien inde i en ikke-indblandingsaftale, hvilket betød, at det primært var Franco, der fik støtte i form af organiserede tropper fra Italien og bombefly fra Tyskland. Det vil sige, at bare det at have uniformer, gevær, det var meget mangelfuldt på de frivillige side. Is this where they were eating? No, that's a machine gun bunker. Oh. You'd have a machine gun here, Maxim or a Hotchkiss, be laid up on there, and they'd use this to try and defend. Elskede Lisbeth. Det gør mig frygteligt ondt at høre, at du er så nedtrykt. Gud giv, at jeg kunne gøre noget for dig. Og så kom Ursula. Lisbeth gave birth to their new daughter while he was gone. My mother. At der kan du tro, at jeg savnede ham. Hej, jeg hedder Lotte og Jona. Velkommen til. Kom med her. Okay. Hvornår gik vandet? Det gik 6:30. Ja, ja. Og er det klar for eftervandet? Fuldstændig, ja. We know your grandfather's battalion was here. Keeping shelter, maybe a fire or something, and maybe your granddad wrote a letter in here. Jeg sidder sammen med mange mennesker nu, mens jeg skriver. Og jeg kan næsten ikke skrive til dig uden at græde. Jeg tænker altid på dig. Og på Mette. Og vor nye lille pige længe sig også usigeligt efter. He asked her to send pictures of Ursula. So he reached to see her in a picture. Her skrev Gustav sit sidste brev til Lisbeth. 5 dage inden han blev skudt. He has been in a horrific situation. Yeah. People dying, the first time probably he's ever seen death and destruction and carnage. Hvor brigaden ligger for øjeblikket i hvilestilling ved fronten. Det er blot for at berolige dig. Jeg har det godt, og agter at blive ved dermed, så at jeg kan være i god behold, når vi ses igen. Han har oplevet død og elendighed stort set al den tid, han var dernede. Og det er jo svært at kapere. Derfor så kan man også fornægte virkeligheden ved at måske drømme sig til en anden situation. She got scared, she said, because she sensed that he was trying to calm her down. Jeg kunne godt læse i avisen og se, hvordan det var dernede. Ja. Men det skrev han ikke noget om. Men det sidste brev, der kunne jeg mærke, at det var noget helt andet. This could be the valley. It says here, Paul Søndergaard fra Nykøbing Mors, highly intelligent young man, ran next to me, and on the other side, Gustav Munk Petersen. Almost could have been down there, that road. In the valley, yep. Paul Søndergaard fell forward without saying a word. It was as if it was being hit in the back of his head, arms going up like this. He was lost. Gav vide, om han fortrød, da det gik op for ham, at der ikke var nogen vej tilbage. Gandesa around there to retreat towards the River Ebro. Yeah. And here's probably the junction. And another plane there.
What's going on here? ¿Qué pasa? What are you doing here? You can't be here. You have to leave now. You have to come this way, please, come with me. Well, what's happening? Do you speak English? Yes. Did you not see the line? No. This is a battlefield. It's very dangerous. There's explosions. Just here. Come with me, please. No time, not the right place. Come with me. Vamos. Relax. What's going on? Well, you've walked into a reenactment of the Battle of the Ebro, which is a battle in the Spanish Civil War. Det gik op for mig, at det var en del af Allans borgerkrigstur at støde ind i slaget ved Ebro som den store afslutning. Every year people from Spain and from all over the world. What is this? Det er åbenbart en stor turistattraktion, som de opfører hvert år med frivillige fra hele verden. Det virker helt surrealistisk. Hvorfor gør de det? Er det sjovt at lege krig? Pludselig bliver jeg overvældet af en uventet følelse. Måske søger de i virkeligheden det samme som mig. You are a young, fit man. Do you want to come and have a go? You want to come and join what do you in? mean? You, yes, why not? In the war? In the battle, yes. We can get you a rifle, we can get you a uniform, you come and get stuck in. No? Like that? Done up? Yes. Okay, yeah. And then over here. You put that on, a That's beret. important, Now, yeah. this makes you a cabo. My grandfather was a corporal, I think. See, this is a Mauser grenade. It's not active, it's deactivated. That's about it. Probably more ready than some people who were actually here. Peloton, fermes. ¡Marche! Izquierda, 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 derecha. Elskede Lisbeth. Hele verden er en front. For og imod det dejlige liv, som mennesker kunne leve. Hver og en, hvor man end befinder sig, må forstå, at det stridende er så dyrebart og stort, at det skal frelses, hvad det end koster. at ingenting kan have nogen mening mere, hvis det mistes på jorden. Gustav ran in a couple of big boots that he had just received from back home from his mother. I often had asked him if these boots were not too heavy under a dangerous situation, but he always denied that. Vi må lære den realitet, at det simpleste, som vort liv kræver, fordrer den største kamp. Og det største offer er os. Didn't go many seconds. I had just seen to the other side when Gustav screams, "Saluda!" and I see him fall to the ground as well. En sejrshilsen til dig og til vores små. Fra Gustav.
If it was here, he died with a good view. Der er ikke mere vin. Skal jeg lave noget kaffe, Lisbeth? Ja. Vi skulle have haft et helt liv sammen. Og så var det forbi, inden det var begyndt. Hvad skete der så efter Gustav døde? Ja. Du må forstå, at jeg var nødt til at starte med mit liv forfra. Og så mødte jeg Paul. Han var også maler. Ja. Han malede sådan stille, rolige, blide malerier. Hvordan var jeres ægteskab? Godt. Ja, vi fik 3 børn. Og hvad så med Ursula og Mette? Ursula. Hun lignede ham. Ursula lignede ham. Var det derfor? Fordi hun mindede Lisbeth om det liv, hun aldrig fik. Lisbeth didn't want to tell her anything. Even today, when she's old. Jeg tror, det ville være fint for jer at snakke sammen. Hvor er du stadig. Ja. Du ligner din mor. Det må være noget, jeg har arvet. I think you should write a letter to my mother, saying that all the things you told me, you don't have to excuse or anything. Just tell it as it is. Savner du ikke at snakke med din datter? Would you like to take that back with you and see if you might be able to grow it? That's a good idea. Need a little memory of it. Anyway. Yeah. Thanks for leading me to the end of the track. It is a way in the end of the track, but in another way it opens up other things because people start talking and then they say that when you start something, strange things happen. You go through strange things. Næste morgen tager jeg hjem igen. Hun følger mig over til bussen. Hvornår kører I? Det var 2 minutter. Farvel, går jeg. Hvor fint at møde dig. Det var nok godt, du kom. Forresten. Ja? Jeg har noget til dig. Hvad er det? Fyldepinden. Jeg synes, du skulle have den alligevel. Er det rigtigt? That meant the world to me because that was like I had a grandmother.
saying goodbye there, I suddenly felt I had a family. Hun har et varmt blik. Det var sidste gang, jeg så hende. Min mormor. Nu har hun det. Jeg fortalte aldrig min mor, at jeg var taget over til Gudhjem. Det var ligesom at besøge fjendens lejr, og min mor havde opgivet håbet om at se Lisbeth igen. But soon after that trip, Lisbeth, she actually did write a letter to my mother, saying that it had been a nice weekend. Min mor sendte et brev til mig efter besøget, og det var ikke særlig langt, men hun skrev bare, at hun havde talt med Lav, og at hun vidste jo godt, at det havde ikke været så godt alt sammen. At det havde ikke været i orden alting derovre. Og det har hun insisteret på i alle år. At det var mig, der var noget galt med. Ikke? Kort efter, at Lisbeth havde skrevet brevet, falder hun i klipperne og kommer på hospitalet i Rønnen. Lægerne ringer og siger til min mor, at Lisbeth ikke har lang tid igen. And I told her, like, you shall go. She wants to talk to you. You must meet each other. Du skal simpelthen tage over og få snakket med din mor. Og det gjorde jeg så. Så tog jeg over Bornholmerbåden, som led til i Rønne Havn, og så gik jeg op på sygehuset i Rønne. Lisbeth was lying there in the bed, very distant, but still conscious. And Da jeg stod i døren, så sagde hun med det samme, når det er dig, så er jo alt i orden. Og så tror jeg, der gik en halv time, så var hun død. Så lå hun bare sådan stille først, og så blev hun meget urolig. Og så hentede jeg en sygeplejerske og sagde ligesom, hvad der skete. Og hun sagde så, at hun var faktisk død. At jeg sagde, at vi skal have fat i mine søskende, og sådan, så sagde hun, at det var for sent. Hun var død. Jeg har været meget, meget glad for den afslutning, fordi jeg tror, alle vil gerne have orden i sagerne inden. Det viser sig til hele familiens overraskelse, at Lisbeth har besluttet sig for, at hun ikke vil begraves ved siden af Pauls grav i Gudhjem alligevel. Gav vide, om Gustav og Lisbeth har fundet sammen igen. I det underste land. Han er i hvert fald holdt op med at ringe til mig om natten. Er skyggen forsvundet? Er næste generation sat fri? Se, hvem det er. Kan du se, hvem det er? Har du slået sig der? Det er fordi, det er blod, fordi hun er blevet født. Ikke også? Hun er helt ny. Hvorfor er hun blod der? Det er fordi,
Det er fordi, hun er lige blevet født. Det er din lille søster. Er det en pige? Ja. Så du klapper hende. Hvad får man med sig? Hvad giver man videre? Var Gustav en helt eller en kujon? Jeg ved det ikke. Han var min morfar. Og nu har vi sagt farvel til ham.